spændt, og jeg glæder mig helt vildt til at komme ud og spille med fra start af igen, og hjælpe holdet så godt som jeg kan. Jamen, det har selvfølgelig taget, det har taget meget længere tid end først forventet, men jeg er her nu, og det skal nok blive godt. Jamen, jeg skal jo samle lidt op fra, hvor jeg sluttede, synes jeg selv. Altså, inden skaden den skete, nu her, hvor jeg får chancen for at starte igen. Så, ja. Det var vildt rart at få lov til at spille fra start igen. Men ja, man kan godt mærke, at der stadig mangler de små ting. Men det skal jeg arbejde videre på, og ja, så skal det nok komme det hele. Jamen, det er jo egentlig det første kæmpe skridt. Der er så stor forskel på at komme ind i slutningen af kampene, og komme ind og lige, eller ja, og så starte fra start af. Det kan være en til forskel.